Ja, og i Enhedslisten er vi også rigtig begejstrede, når der sker en inddragelse af borgerne, og det er ikke nogen hemmelighed, og man må godt referere, når det er en selv, man refererer fra, og jeg var en af dem, der talte for, at vi skulle have et lavere antal, og i Enhedslisten synes vi faktisk, at 5.000 er for meget. Vi synes, det skulle være lavere, men det kunne vi ikke få udvalget til at gå med til, og derfor har vi selvfølgelig tænkt os at stemme for forslaget, men når vi kigger på, at der ved sidste regionsvalg blev afgivet 430.000 stemmer til ca. 41 regionsrådsmedlemmer, så kræver det i princippet sådan ca. 10.000 stemmer for at komme ind i regionsrådet. Derfor synes vi faktisk, at 5.000 var meget for langt. Fordi der er langt i vores region, og vi har lige talt om i inddragelsesudvalget, at vi ikke vil have pseudoinddragelse, og det kunne vi godt være bekymret for. Det er rigtigt, der er andre måder, man kan kontakte os på. Man kan ringe, man kan sende e-mail, der er mulighed for foretræde for udvalgene. Der kan jeg også huske, der var en bekymring i sin tid for, at vi ville blive overvældet med folk, der gerne vil komme til at have foretræde for udvalgene. Det er heller ikke sket. Derfor er vi også rigtig glade for, at der allerede efter et år vil ske en revidering af vores ordning her, fordi hvis man bare laver et forslag for at lave et forslag, så har det ikke nogen effekt. Så vi stemmer selvfølgelig for forslaget, og vi håber, at vi tager fejl. Vi håber, der vil komme mange forslag. Vi håber, der vil være interesse for det her fra befolkningen, og vi håber, de kan se de muligheder, det giver. En yderligere mulighed for at komme i kontakt med regionsrådsmedlemmerne. Og så tænker vi også, ligesom vi nogle gange har set på landsplan eller i kommunerne. Jeg har selv prøvet at stille nogle forslag i min kommune. Nogle gange så er det ikke altid, forslagene bliver vedtaget, men så sker der det, at der kommer en diskussion. Og så kan det nogle gange føre til, at selvom man ikke træffer en beslutning om at vedtage det forslag, der er kommet, så har det nogle afledte effekter, som gør, at man gør nogle andre ting, eller man får fokus på nogle områder, man ikke havde fokus på før. Så på den måde vil det alligevel, håber vi, være inddragende. Men altså, hvis vi står om et år, og der har været 0 forslag, eller der har været få forslag, og de forslag, der har været, de har ikke kunnet komme igennem på grund af på antallet af støtter, så håber vi virkelig, at man så vil overveje i resten af regionsrådet, at vi nedsætter det. For vores skyld må det godt være 1 støtter. Det er nok lidt for radikalt, ikke også? Men så måske 1.000 eller 2.000, fordi inddragelse, som ikke er inddragelse, det fører ingen steder hen. Tak.